It's a wrap! It's a wrap! Yay! We did it! Man skal lige vende sig til den her. Det tager lige et øjeblik. Så sidder man her nu som student. Det er virkelig mærkeligt at tænke på. Nu har jeg haft et par dage til ligesom at tænke på det. Jeg har haft et par dage til at finde sig rette i den her nye tilværelse her. Og finde sig til rette med det faktum, at nu er jeg færdig. Jeg har haft mine sidste dage på VUC. Det er for mit vedkommende meget, meget svært at forstå. For mig har den her skole, jeg har gået på, ikke bare været en uddannelse, jeg har taget, fordi jeg havde brug for en uddannelse. Det her, det var et sted, jeg endte, da jeg var et sted i mit liv, hvor jeg ikke vidste, hvad jeg ville. Jeg var et sted i mit liv, hvor jeg havde ingen idé om, hvad fremtiden havde at bringe for mig, om den overhovedet havde noget at bringe. Men lige pludselig en dag blev jeg introduceret til den her skole, VUC i Faaborg, hvor jeg ud over at kunne få mig en HF, som kunne åbne rigtig mange døre, jamen så havde jeg mulighed for at få det her fokus på film og medier. Det gjorde mig så interesseret, og jeg synes, det lød så spændende og så meget mig. Så fra jeg fik at vide fra min ugevejleder, at det her eksisterede, jamen jeg tror, der gik 10 minutter, så havde jeg taget den beslutning, at det var her, jeg skulle gå. Og jeg har heldigvis aldrig nogensinde fortrudt den her beslutning, fordi den her skole har givet mig så meget. I kan se hele den montage, jeg lige har set med alle de ting, jeg har lavet. Det har været nogle vilde år. Det har været nogle år, hvor jeg har haft mulighed for at udvikle mig, både kreativt, men også som bare den person, jeg er, og få mulighed for at prøve nogle grænser af og få prøvet nogle nye ting. Det har været nogle specielle år for mig, fordi det har været nogle år, hvor jeg havde brug for at finde mig selv. Og jeg føler faktisk, når jeg står her i dag, jamen så har jeg fundet mig selv. Jeg ved, hvad jeg vil, og jeg ved, hvem jeg er og hvad jeg kan. Jeg har lært rigtig meget om mig selv, mine styrker og mine svagheder, både gennem alt det arbejde, jeg har lavet igennem skolen, men også bare igennem de venner, jeg har fået, og de muligheder, jeg har fået. Nu kan I se, at der var rigtig mange fantastiske klip med i den her video. Jeg kunne ikke få det hele med, man kan sige. Alt det, jeg har lavet med klar til film, det synes jeg ikke rigtig, der var plads til i den her video, fordi det er jo som sådan ikke noget med skolen at gøre. Der er også alle mulige andre små projekter, jeg ikke fik med. Jeg havde heller ikke rigtig mulighed for at tage noget med omkring det faktum, at jeg har siddet som formand i skolens kursistråd, som er vores form for elevråd. Det er det der med, at vi er voksne mennesker, så vi er kursister, vi ikke elever. Jeg sad som næstformand sidste år, og jeg har siddet som formand i år, og det har også bare været en af de aller største læringsoplevelser. Det er ligesom et forum, hvor jeg har fundet ud af, hvad jeg kan som leder. Og jeg har nok egentlig fundet ud af, at det der med at sidde som formand for noget, det er måske ikke lige noget, jeg vil gøre igen. Men altså, bare det at have prøvet det, og bare det at have en mulighed for at prøve det. Og det faktum er, at på trods af, at jeg ikke synes, det har været den fedeste oplevelse, så faktisk har fået en hel masse ros gennem det. Det er jo fantastisk. Som kursistrådsformand, der holdt jeg en tale til vores afslutning. Og der nævnte jeg blandt det faktum, jeg sagde sådan set til alle, tak for at gøre de her år til mine bedste skoleår nogensinde. Og det mener jeg virkelig. For mig er det her virkelig de bedste skoleår, jeg nogensinde har haft. Ikke bare fordi det har været en fed skole, men som sagt, fordi jeg bare har lært så meget. Og her snakker jeg som sagt ikke fagligt, her snakker jeg livsoplevelser. Det med, at jeg har haft mulighed for at kunne bryde ud af min skal, og faktisk få mulighed for at lave nogle projekter. Jamen, det har været fedt. Og der har været så meget, så det er svært at snakke om det hele lige nu. Altså, også bare det faktum, at jeg har lært så meget mere omkring film og medier, og jeg har fået en meget bedre forståelse for, hvordan man laver. Altså selv bare sådan noget her med, hvordan man sætter sådan et billede op her, når man sidder og snakker. Det har været mega lærerigt og mega spændende. Og det faktum, at jeg står nu med en kortfilm, som jeg selv har skrevet og instrueret, som jeg er meget stolt af, og at det har givet mig blod på tanden til at lave flere af sådan nogle kortfilm her. Jeg ved ikke, om det var det, jeg havde forestillet mig for 3 år siden, da jeg startede på skolen. Jeg tror det ikke. Det var ligesom det, jeg gik ind til skolen uden nogen sådan rigtig forestilling om, hvad det her blev. Jeg var bare spændt på at se, hvad det kunne blive. Og hvad siger fremtiden? Jamen altså, jeg kom ud med et pænt snit. Det må man sige, så meget vil jeg sige. Jeg søger ind i øjeblikket på nogle forskellige uddannelser, og det er kvote 1, så det er bare om at krydse fingre for, at man kommer ind. Det er den 26. juli, jeg finder ud af det. Men fremtiden byder på forhåbentlig nye spændende uddannelser, forhåbentlig et nyt sted at bo. Jeg vil rigtig gerne flytte hjemmefra nu. Men alt det her, det er 100% takket være VUC Faaborg. Det har været nogle fantastiske skoleår, og jeg håber ligesom, at den her montage gav en lille idé om, hvor meget det egentlig har betydet for mig.
Tak fordi I så med i den her video. Jeg håber virkelig, I kunne lide den, når jeg undskylder på forhånd, hvis den blev en lille smule lang, for det kan jeg godt allerede forestille mig, den er blevet. Hvis I kunne lide den her video, så må I meget gerne give den et lille like. I må også meget, meget gerne abonnere på min kanal, hvis I har lyst. Hvis det her er den første video, I ser af mine, så ved jeg faktisk ikke, hvad jeg skal sige. Den sætning var ikke gennemtænkt. Anyways. Tak fordi I så med på den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Tak fordi I så med. Vi ses.